Hej og rigtig hjertelig velkommen til. Jeg er, som I ved, Chris the Gaming, og nu siger jeg det ikke mere, fordi nu tror jeg faktisk, jeg har fundet ud af det. Jeg er i hvert fald Chris the Gaming.dk, og i dag, der skal vi snakke en lille smule om YouTube. Altså, YouTube er blevet den årsag ikke blevet lukket, altså ikke fordi det er blevet lukket for mig, men altså jeg er sjældent på, og nu kæft hvor jeg lagger, man kan se ned på en FPS. Så hvis jeg snakker lidt, og når jeg ikke reagerer sådan noget, så er det altså derfor, men whatever. Altså nu er det jo kun sådan det samtale vi har, så I behøver sådan set ikke at kigge på streamen overhovedet. Så hvis I sidder og laver et eller andet, så kan I bare gøre det. Det her det er bare en chilleren, lille mundtale, som I kalder det. En lille sag for mig, ikke? Dig som er YouTube, og nu kan jeg lige så godt sige det, dig som er YouTube, som der har været, da jeg gik i folkeskolen. Så det vil sige, efter sommerferien her, eller, det er selvfølgelig over sommerferien, så derfor siger jeg det, men da vi kommer over sommerferien her, der røg jeg simpelthen på en produktionsskole, fordi jeg var færdig med min, hvad hedder det, skulle jeg sige, ungdomsklasse, men altså, det var det sådan set heller ikke, men men det er i hvert fald blevet sådan, hvad var det? Jeg er simpelthen blevet færdig med min folkeskole. Så den produktionsskole, jeg går på nu, det er en Hvidovre. Og I finder ikke ud over, hvor det er henne. Eller jeg kan sgu lige sige det. Jeg kan sgu meget bedre sige det. Altså, det er en, den ligger ude ved Hvidovre-lejren. Hvidovre-lejren. Hvidovre-lejren? Ja, det er Hvidovre-lejren. Og hvis I spørger, hvor det ligger henne, så kan jeg kun sige Hvidovre, fordi det magte vi sgu ikke. Og rigtigt at sige nu, vel? Men vi skal jo selvfølgelig bare til det rigtig gamle, som jeg har gjort lige siden, da vi begyndte på YouTube her. Hvor jeg stadig var en lille dværg, skulle jeg til at sige, men jeg er stadig en lille på YouTube. Så derfor så kan jeg lige fortælle jer, hvad jeg egentlig har lavet, skulle jeg til at sige. Men på den her produktionsskole, og det der gamle dag, der det vendte vi med til sidst. Den her produktionsskole, jeg går på nu, det er inden for mediefaget, hvor jeg simpelthen er inden for medie. Jeg tager billeder, fordi du ved, you know, at et billede er ikke bare et billede, altså. Jeg kunne tage et billede af min skærm, altså virkelig, altså bare tage sådan et screenshot. Men kan I se? Som I kan se, hvis jeg nu gerne vil have et billede fra Minecraft, så tager jeg ikke bare et billede. Så kigger jeg, om solen står på den rigtige punkt, og at græsset, det er den rigtige vej mod vinden, eller med vinden. Eller mod vinden. Ja, mod. Hold kæft. Chris er gennem en fucker. Mod. Og for helvede min nej. Den knækket. Mod vinden. Ej, kraftet med nej. Altså, man tager sgu da bare screenshot seriøst. Altså, virkelig. Men det billede inden for mediefaget, som jeg ved. Selvfølgelig ved jeg det, men billedet inden for mediefaget, det er bare et billede. Man skal se, om der faktisk er for meget mørke på. Man skal holde øje med, om solen faktisk er det, som man vil have den. Man skal have det rigtige sted, hvor man skal sidde. Og få en kaffe, mens man bliver taget i billedet. Nok er min årsag. Og det er det. Det er stort set det. Det var sådan et billede, jeg fik taget her i dag. Eller, det er så for en uge siden. Men jeg kan i hvert fald sige, at mediefaget, det kan ikke klare den befaling, hvis I gerne vil have det. Fordi jeg laver ikke på Photoshop. Jeg laver web. Og jeg er webgrafiker, hedder det. Jeg har også lavet pigearbejde, som jeg kaldte det. Og hvor jeg skulle lave
arbejde til piger, så kommer også fra produktionsskolen, men de kommer ind fra et andet værksted. Og hvis den her Hvidovre-lejren, det virker sgu da meget bekendt, så er det på grund af, at det ligger på en gammel sodavandsbuffet, what the fuck? Det ligger på en jeg skal lige tynke. Det ligger på en militærlejr, en meget gammel en fra 1900-tallet. Dengang, hvor jeg alle var med den. Ja, altså det er stort set det. Altså det er pisse fedt, det er pisse fucked up, altså. Og det kan muligvis på et eller andet tidspunkt godt være, at jeg måske køber min egen ting på min, til min computer, fordi altså, jeg tjener ikke styrtende med penge, men jeg tjener i hvert fald lige over de der 800. Så webgrafikere, det kan klart anbefales. Så den her blog her, den kalder jeg for, hvad jeg laver til dagligt, eller noget. Jeg ved ikke, hvad jeg kalder den. Eller om jeg bare kalder den ude i hverdagen. Det er ikke, mand. Men altså, det lyder i hvert fald fedt. Men i hvert fald, så kan jeg lige åbne min browser her, fordi at, vi skal faktisk til at sige, og nu lagger jeg garanteret rigtig meget på streamen, gør jeg, ikke? Hold da kæft, jeg ligner en fisk. Hold nu kæft, hvor jeg ligner en fisk. Sådan der. Jeg tror jeg lige, jeg sætter mig ned i hastighed, fordi jeg kan se, at de lagger godt nok meget på streamen, efter jeg bare har sat mit Google fucker hernede i min proceslinje. Ej, men det jeg i hvert fald skal købe først, som computer, når jeg ved, hvad jeg skal købe, så er det jo selvfølgelig et motherboard, fordi vi kan ikke have bare et grafikkort inde i min fucking computer, det kan vi ikke. Så derfor så er vi nødt til at komme til, at jeg faktisk skal have to grafikkort, så ja, så det skal nok blive pisse fedt, men i hvert fald så er det det. Men jeg kan allerede sige nu er det noget helt andet, inden for mediefaget, hvor jeg er nu. Hvad hedder det, det er sådan, at vi har rundet 21 subs. Og før i tiden, der havde vi 20. Det vil sige, vi er faktisk gået på de der 23, hvis de andre ikke er unsubbet. Men nok om det. Men altså, nu er vi i hvert fald oppe på 21. Og jeg satte mig aldrig ned i opløsning her, kunne jeg se på det, fordi at nu lagde jeg kraften ud igen her, altså nej. Indstillinger, video, det er det så ikke, audio, video, det var sgu også det, jeg trykker mig lige, fuck. Og så gør vi lige sådan her, advent 720, og jeg ved godt, man kan se ændringer på videoen, når den kommer ud, fordi den bliver anderledes, for lige for at sige det. 500 sætter vi den til i kilobit. Det burde vi sgu da meget gerne kunne klare. Ja, det lagger i hvert fald ikke. I hvert fald jeg, hvad jeg kan se. Indtil jeg åbner den her. Ja, en frame røg, men altså. Men det lagger lige så snart, at den ikke kan se den på streamen. Det jeg ikke rigtig forstår, for jeg skulle da ikke have en skærm til. Nå. Jeg vil i hvert fald lige sige, at velkommen til jeg subs, og jeg ved godt, det lagger en lille smule, men det er på grund af, at den lige loader en lille smule her på min jeg ved godt, den lagger lige nu, men det er på grund af, at min min Google her, den hvad hedder det, når den umiddelbart loader, altså søger, som jeg kalder på dansk sprog, så lagger det en lille smule på stream, og nu lagger jeg fuldstændig, kunne jeg se. Men vi søger lige efter Krista Gaming her, fordi jeg vil gerne lige sige tak, som jeg altid har gjort i mine videoer, til mine nye subs. Og jeg har fået anbefalet, fordi at ikke nok med, at der ikke er nogen, der er subscribet, men jeg går på den medieproduktion, hvor jeg faktisk allerede kendte nogen i forvejen. Eller det gjorde jeg faktisk ikke. Jeg blev venner med dem allerede for 2 dage, og så lukkede det lige pludselig ned, eller hvad? Kæft, hvor jeg lækker, mand.
noget eller andet jumbo boxer, så vi... Nej! For helvede, jeg har to skærme, der jeg glemt. Maximere. Og så sætter vi den her til gendan, så de kan få fat i den igen. Det kan jeg så ikke, så er noget til mit fjernsyn. Fuck, hvad er lækker? Nu må det kraftedeme holde op. Der er copyright på lortet her, så jeg skifter lige hurtigt, hvis den gad, fordi nu er det HD. Eller high definition. Så derfor er sådan noget lidt nederen, at at man ikke kan skifte noget hurtigere, fordi ens kommer eller ens lort her, det ikke rigtig gider. Men nu kigger jeg på den anden skærm, fordi nu kan jeg lige så godt gøre det. Jeg har rundet, hvad står der her, skifte kontro for hver side. Er det noget nyt, de nu er begyndt på? Ej, må du kraftede med holdet, mand. YouTube, din fuck. Vi har i hvert fald rundet 21 subscribers. Vi har rundet 3.223 afspændinger på hver video. Eller på hver video, mand, så er vi oppe på de der 100.000 hvert fald. Men jeg vil gerne lige snakke, inden jeg snakker om de nye subscribers, så kan jeg lige fortælle jer, at jeg har fundet løsningen på Minecraften, der hvor den begyndte at lagge. Og det er faktisk hvad? Det er været 2 dage siden, jeg faktisk har lavet den video, og der er der rundt 16-17. Det er sgu da meget godt, hvis man regner med, at i starten, der fik jeg ikke en visning, men det giver også mening, fordi folk vidste ikke, at den her YouTube-kanal her, de kunne simpelthen ikke se, at hvem fuck er Crystal Gaming? Altså, hvem er Crystal Gaming? Og på det tidspunkt, der hedder Crystal Gaming Don't Forget It, så folk havde nok regnet med, at de nok havde set, at det måske var engelsk. Derfor har jeg ændret den til, at det er crystalgaming.dk. Fordi så kan de også se, at okay, Crystal Gaming, Crystal Gaming, kraften bliver svært at udtale. Det er ikke nok med, hvis I har problemer derude med at fortælle mit eget navn, kan jeg kraften godt forstå det, mand. For jeg kan kraften med heller ikke udtale det, mand. Crystal Gaming, sådan der. CrystalGaming.dk hedder jeg nu. Sådan da. Jeg kan lige fortælle jer, hvad jeg har lagt ud på det seneste. Jeg har lagt en ny serie ud, der hedder Dead for Dead. Og det er måske sådan lidt åndssvagt, at jeg måske putter den ned i description. Når I allerede ser den her video her, så kan I bare gå ud måske og trykke på de der videoer her, når I er subscribers, fordi I er så pro og så cool, som I er, alle 21 subscribers. Så der kan I bare gå ind og, hvad hedder det, gå ind og se de her videoer her, og det er pissefedt. Altså, der sker virkelig mange ting, men grafikken mæssigt, det må jeg sgu indrømme, den er sgu ikke særlig god, fordi at, som I kan se, så ruer jeg jo ned i FPS lige så snart den er HD-kvalitet. Det eneste, der bliver klar på den her stream, det er kraftigt med det der vlog. 21 står der så ikke, men der står 28 lige der, ikke? Og jeg har fundet ud af det der med højre og venstre nu, fordi nu er det sgu ikke så svært lige pludselig. Når man er grafisk, så går det sgu lidt smidt bedre. Men en ting, man lige skal huske, det er selvfølgelig, at man skal kigge på streamen. Man skal kigge på det her lille lorte fucking webcam dernede jo. I look at that. Okay. Men Minecraft-serien, som I kan se, så hedder den episode 15 GPU tweet lag. Og det er på grund af, at jeg har været idiot og lave alle de her ting om på det her. Altså, det er i hvert fald setup programmet, men jeg har rodet med selve hvor man kan overclocke sit grafikkort. Og nu ved jeg godt, at det kunne have teknik, og det skulle være en vlog, og så var det sådan noget der pis. Og så, hvorfor bliver jeg Google ansigtet herovre? Nå. Men der sker sgu ikke ret meget, altså, der sker sgu ikke ret meget end det, men altså, jeg er i hvert fald kommet til at, hvad hedder det, fuck det helt op, men med grafikkort, og det var også derfor, det laggede en lille smule, så derfor var det i bund og grund mit grafikkort, der faktisk laggede uden grund, fordi jeg var i sprogspasser, eller ikke sprogspasser, men jeg bare rykkede frem og sige, en megabit herovre. Det skal være så lavt som overhovedet muligt.
Hvorfor det ser fedt ud på min, hvad hedder det, mit grafikmæssigt, det er på grund af, at alt står så fucking skarpt. Altså, virkelig, altså, en det faktisk står på normal standard mode, altså virkelig, det er så pissefedt, hvor alting, altså, der er nogle ting, der måske forandrer sig en lille smule. Det er jo faktisk selve Photoshop hernede i DR's ikon. Den bliver måske en lille smule lyseblå ude omkring der, hvor der står Photoshop. Og så der i midten, det er måske en lille smule mørkeblåt. Men selve ikonet burde faktisk være mørkeblåt, husker jeg. Tror jeg. Ellers er det hvidt. Jeg skulle ikke huske det. Men i hvert fald, så har jeg i hvert fald lavet det om også. Og det er på grund af, at jeg har det her på også. Den lille ting, som jeg gerne vil give ned i... hvad hedder det, hvis du har et Nvidia GeForce, et Nvidia GeForce, nu kommer der meget gensprængning på, det er meningen, et Nvidia, fuck, åh, man kan ikke se det, mand, fuck mit liv, så er nødt til at lukke den her ned. Nu ved jeg til gengæld ikke, om den kommer ind i synsfelten, så derfor så tror jeg lige, at jeg kan gøre sådan her. Og så lidt den her herover. Det her grafikkort her. Hvis I har noget, der hedder det her. Nu skal jeg lige prøve at se om... noget, der hedder det her. GeForce GTX. Bare noget, der hedder GeForce. Ligesom det står på Nvidia GeForce. For jeg har lavet sådan en... Hvis jeg nu engang får nogen... hvad hedder det? Sponsor. Man ved jo aldrig på et eller andet tidspunkt, det måske kommer. Så derfor så har jeg en masse. Så derfor så gør jeg det sådan her. Jeg vil lige sætte mit cam ned i en lille smule længere ned i størrelse. Whoop til. Og jeg kunne selvfølgelig også bare gøre sådan her egentlig. To sekunder, jeg gør lige sådan her. Og blup. Som I kan se, så er det simpelthen sådan, at, at jeg har lavet min sponsor. Altså, der er selvfølgelig helt op til, helt op i skærmen faktisk, der hvor der står blog. Lige nej, det der hvor faktisk bloggen skulle stå. Så kan I se, at der står Rockcat. Og Rockcat, de laver også nogle fede, altså jeg har jo selvfølgelig et tastatur fra Rockcat af. Og det er købt fra, hvad hedder det, Shark Gaming. Jeg fik det faktisk af min søster. Og stadigvæk tak til dig, fordi du har så mange penge og så gider købe det til mig. Det har været pisse dyrt. Jeg har lavet set op video med det, så hvis I nye subscribers ikke har set den endnu, så kan I gå ind og tjekke den. Jeg har lavet en playliste, der hedder Kusti Gamings Setup. Altså, den hedder bare lige Setup, fordi at ja, Setup, ikke? Fordi S'et, der er i Setup, det er i selve der, hvor der står Crusty Gamings tæt op. Så man er i hvert fald gået og tjekke den ud. Lyden er i hvert fald lige dårlig lige i starten, fordi jeg var idiot og havde filmet med min iPhone på det tidspunkt, så derfor er der sådan også en lille smule rystelse på. Nej, den har jeg sgu da egentlig flexet, når jeg tænker over det. Fuck. Men der er i hvert fald ikke noget ryste på, i hvert fald. Så er der selvfølgelig Corsair. De laver nogle fede RAM. Det er også derfor, jeg skal købe nogle nye her. Eller jeg får dem faktisk af min far her. Fordi at jeg har fået dem. Så derfor så får jeg dem. Og det er Corsair Avengers. På 8 GB. Eller ja, 8 GB. Og det er pisse fedt. Så er der selvfølgelig en ting, jeg faktisk manglede her. Det var faktisk Razer. Fordi de, altså... Jeg vil i hvert fald sige, at Razer, de laver nok nogle fede moves. De laver også nogle perfekte headsets. Og det er de sgu også gode til. Derfor bruger jeg jo selvfølgelig også Razer Kraken Pro headsetet, som stadigvæk er på selve RedCampet, når jeg ser den her video også. Men ja, altså det er jo stort set det. Altså det er jo perfekt. Så er der selvfølgelig Shark Gaming, som det allermest perfekte i hele verden. Shark Gaming, simpelthen. Og jeg troede i starten, at Shark Gaming, det skulle da engelsk, er det ikke? Men så gik jeg ind og så på dem, og Shark Gaming, det er jo bare dansk, complete, fucking every time. Det vil sige, Shark Gaming, det, uanset hvor du er henne i landet, så gå til Shark Gaming, fordi Shark Gaming, de har alt. Altså, det er et kæmpe lager, men du handler for deres egen lille
webside, der selvfølgelig hedder Shark Gaming. Og de har muse, kabinetter, de har alt for ram til... til gengæld har de ikke ret mange ram, i hvert fald jeg har set på deres... hvad hedder det... hjemmesider af. Men jeg tror faktisk, de har motherboards. Så det kan du i hvert fald ikke komme om med i byen med. Men ram, det har de i hvert fald ikke ret mange af. Hvilket jeg har set, så har det kun to af samme slags. Bare på nogle forskellige gigabyte størrelser. Og jeg mener, det er 4 ud af 8 og 16, tror jeg. Så hvis de ikke engang får, hvad hedder det, Corsair Avengers ram, så er jeg i hvert fald købt den derfra. Fordi komplet idioter kalder jeg dem. Altså komplet, ikke også? De har alt, altså de har alt, men jeg synes, der hvor man skulle faktisk have købt alle de her ting ind fra deres webside, det er måske en lille smule svært at finde ud af, hvor fuck man skal gå hen. Altså det er måske sådan lidt, altså jeg forstår godt, hvor man skal gå hen og sådan noget, så glem alt det lige, vi har sagt her i starten, men altså det er en lille smule svært at finde ud af, okay, hvorfor står der det her lige pludselig, og hvorfor står der det her, men selvfølgelig, hvis man ikke har penge på kontoen, så er man selvfølgelig fucked, men altså, hvis den selvfølgelig er, hvad hedder det, man siger, at sorry about that, when your card is disparaged. bare lige for at lege Cold Spotters. Men i hvert fald så det var det mit tema, der ikke anvendes, som I kunne se her. Og den bliver ved med at komme, og jeg ved ikke rigtig hvorfor. Og nu holder min mus op med at fungere. Jeg skal lige have gjort et eller andet ved den, sådan i min Battlefield 3 mus. Nå. Men som man kan se, så er der selvfølgelig Coldmaster. De laver nogle fede kabinetter. Andet ved jeg faktisk ikke, om de faktisk har lavet. Jeg tror faktisk også, de laver Surround. Højtaler. Og så er det selvfølgelig sidst eller mindst Nvidia GeForce. Nvidia GeForce, de har nogle fede ting inden for grafikkort. Og det er helt så fedt. Så derfor, hvis I har stort set alle viewer, har Nvidia GeForce, så vil jeg helt klart anbefale, at I skal bruge et program, som faktisk medfører til den disk, som bliver medfølgende til hvad som helst, du har af grafikkort. Til gengæld måske bare en anderledes disk, men det siger vi sgu heller til nogen. Et program, som hedder Nvidia GeForce Experience. Og der er opdateringer til din driver, så det er faktisk der, du skal hente din egen driver til dit eget grafikkort. Og så er du nødt til at lukke din computer for, at grafikkortet kan træde i kraft. Og det er pisse fedt, fordi så ved du bare, det virker, og det er en bedre kvalitet. Jeg har faktisk optimeret mit spil inden for Watch Dogs, så derfor dobbeltklikker jeg lige her, og så siger jeg her. Nu ved jeg selvfølgelig ikke, om der sker for mange ting på min stream, eller hvad der gør, fordi at, jeg kan se, at jeg ikke kommer så meget ned i FPS, som jeg gjorde i starten, på grund af Google. Men jeg kan lige sætte mit, nej, det gør jeg ikke. Men ja, altså, det er pisse fedt. Hov, du skal ikke lide det, jeg skulle. Men jeg tror sgu, det er blevet tid til, at jeg måske bare skal sige farvel. Altså, fordi ellers så bliver den her video alt for lang, kan jeg allerede se nu. Den er oppe på 23 minutter. Så i hvert fald til det sidste, jeg gerne vil lige vil sige. Så starter Nvidia GeForce piece op, men jeg magter den ikke. Jeg lægger i hvert fald den link ned til beskrivelsen med Nvidia GeForce Experience, fordi at der kan du optimere dine spil, alle dine spil stort set, når du har dem. For eksempel Minecraft, det ved jeg sgu ikke rigtigt, om man kan. Det kan du nok ikke, fordi det er selve Notch, der skal gøre det. Den, altså hvis du har CSGO, Counter-Strike, Battlefield 3, Battlefield 4, om du har alt muligt andet lækkert, Watch Dogs eller Far Cry, GTA 4 og GTA 5, hvis du har det, hvis du har cracket den et eller andet sted selvfølgelig. Den optimerer alle dine spil, og hvis den ikke finder alle dine spil, så kan du gå ned i venstre hjørne og så sige opdater din spil igen, fordi opdater din spilleliste igen.
og det her Nvidia GeForce, det virker som overhovedet ikke som om du er inde på dit, selve din computer, men at du er et helt andet sted inde i selve Minecraft, eller inde i selve stedet inde på Minecraft, hold kæft, inde på selve stedet inde i Nvidia, og det er pissefedt, og man kan leve sig fuldstændig ind i det. Det er altså pissefrej, pissefedt, liderlighed, lige i bukserne. Så jeg vil godt lige sige sådan her, og så vil jeg lige sætte den her til, og så vil jeg lige sætte mit cam til igen, og så er der kun en ting at sige. 21 subscribers, så lægger det lige et smule igen, kan jeg se. Og jeg vil gerne tjekke allerede minecraftgamer.dk, rigtig hjertelig velkommen til, det er pissefedt du er her. Superfrederik.dk, så ved man bare, I alle sammen er danskere. Malene, oh shit, Dresen, velkommen til, lalalalalalala. Da, Malene Z. Rigtig hjertelig velkommen til dig også. Mathias Vilmer. Jeg har spillet med dig først, du var pisseflink, og det gik superrent i CSGO. Udover nogle døde gange, men altså, det ser vi sgu ikke til nogen, altså. Føj. Ole Stup. Velkommen til dig. Pissefedt du er. Kig med. Nicole West. Jeg har ingen idé, om hun er dansker, eller om hun er englænder. Hun synes jeg bare er pissefræk. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Du må ikke begynde at tale mig for årene. Det ved jeg ikke. Det ved jeg selvfølgelig ikke. Men hold da ikke efter, det ikke er der. Bare på grund af, at jeg skulle til at kigge der. Nå. Men i hvert fald, så er det pissefedt, at jeg er her. Zoomer. Rigtig gerne at komme til kanalen. Tobias Jensen. Du er i hvert fald ny. For jeg har ikke set det på en playliste, hvor du har et billede på, som jeg ikke nævner. Men pissefedt, du er her alligevel. Mads Møller. Fedt, du er her. Du var den 20. subscriber, så jeg, tror jeg. Who knows. Men i hvert fald, så gik det i hvert fald lige op med en 20. subscriber, så det er pissefedt. Adrian Ransson. Fedt billede. Godt lide dig. Du er pissefræk. Men ja, jeg kan ikke rigtig se, hvad den anden hedder, den sidste. Jeg tror faktisk, han hedder Anton, jeg ved det ikke. Men du kan altid lige svare på den her, hvis du hedder Anton. Fordi det tror jeg faktisk, du hedder, fordi jeg har fået en besked fra Anton allerede i går, men når den her video, den er blevet uploadet, eller den her video, den er faktisk optaget, så sad jeg faktisk lige nærmest klokken 6 til klokken 6.35, altså klokken halv fucking 7, ikke? Og jeg skal faktisk gå her om 5 minutter, så det er sådan lidt fucked. Eller faktisk om et kvarter skal jeg faktisk gå. Rigtigt. Men jeg venter til klokken er kvart over, så men i hvert fald, så vil jeg i hvert fald sige tak fordi du så med. Jeg er i hvert fald Crusher Gaming, og så er der kun en ting at sige farvel til. Eller sige hej til, eller sige her til sidst. Fuck, jeg står uskarp. Tak skal du have. Tak, det kan man godt lide. Sådan noget uskarp pis, det kan vi sgu ikke rigtig bruge til noget eller andet. I hvert fald, så er der kun en ting at sige. Jeg er CrusherGaming.dk. Du ser da ikke mere af mine andre videoer. Og for det andet, så kommer der ikke nogen video ud her, måske i... Hvad er det for en dag egentlig? Okay, det er torsdag. Hvad fanden er det torsdag i dag? Hold! Nå ja, men der kan man bare se allerede, hvordan det flyver, man. Der kommer ikke nogen video ud her på... Hvad er det? Det er vel... Ej, ved du hvad, der kommer sgu en video ud. Fordi fredag, der skal det nok blive sjovt. Så bare vent og se, hvad der kommer på kanalen. Så kig ind på kanalen. Jeg er i hvert fald, you know,
what I mean. Hvad jeg er, og hvem jeg er. Jeg er Christian i Levende Liv. Jeg er i hvert fald Crystal Gaming her i Publicerende Liv, skulle jeg til at sige. Men jeg er Christian i Publicerende Liv. Jeg er Crystal Gaming i YouTubes Publicerende Liv der. Og, eller, jeg er Crystal Gaming.dk ind i det Publicerende Liv her på YouTube. Og det er det var vlog 28. Det tog næsten en halv time at lave den her video. Okay, det er bare til sådan en halv time. Men det ser vi ikke nu. Vi ses. I hvert fald meget snart. Husk at del, like og subscribe, hvis du har lyst til det. Og vi ses meget. Men jo, run for helvede. Vi ses i hvert fald meget snart. Hej.